Okay, hej, jeg smager væk op til den her video. Klokken er 11:10 lige nu. Så jeg har det her jul et andet sted. Og i Hobro. Og jeg vil lige vise jer, hvad vi har fået i julegave. Okay, men i hvert fald, så har jeg... Jeg har fået den her trøje. Det er sådan... Det er sådan... I don't know. Og så de her bukser. Det er sådan en stribe på. Jeg ved ikke, man kan ikke se det ordentligt. Man kan ikke se det. Det er lige meget som. Og så er min mor her. Altså det er bare sådan en lille juleaften der. Det er sådan... Jeg får sådan flere gaver den 27. Skal jeg nok sige, så har jeg fået den her ring. Som jeg kan se den. Det er sådan en måne fra Månesten. Og så de her jeans, de skal have byttet, tror jeg. Jeg skal lige kigge lidt mere på dem. Sådan. Og så har jeg fået sådan lidt hyggegaver. Har det været lyst til at derovre? Sådan en stormesterspil. Og sådan en squishy. Det er fucking lækker. Jeg elsker de her squishies. Okay, og så maler jeg også meget, så jeg har fået en masse malerpensler og sådan noget. Det er lige noget som Jurassic Park egentlig, der bliver her. Og så har jeg også fået sådan en her cutie, der hænger op fra loftet. Hvis jeg overhovedet kan få det til at hænge sammen. Jeg kan ikke få en hoved og hale i det her. Sådan noget heragtigt. Den hænger ikke lige helt rent, men så kan den sådan her. Den er sygt cute. Okay, og så har jeg mere fået. Jeg har fået den her Planet Musa, tror jeg. Jeg tror, jeg prøver den på bagefter. Okay, og så har jeg fået den sidste ting, jeg har fået. Den parfume fra Elisabeth Arden. Og den er sygt god. Det er så godt. Det er så godt. Og så kommer jeg til at lave, man har endnu et haul den 27. eller 28. Her var den trøje. Ja, ses.